Så fik ham den gamle morfar en lur, og det er Thomas, der er morfaren. Ja. Og vi andre har badet børn. Mig og Nadia har badet 3 børn i spabad, som havde sand helt op til knæene, fordi de skulle ud og soppe lidt i dag. Det får de altså ikke lov til de andre dage. Det var et stort arbejde at bade 3 børn, men nu er de badet. Så nu går turen videre til pizzeria lige om lidt, hvor vi skal have noget aftensmad, så det er super hyggeligt. Det er det. Synger du for Brian? Jeg optager dig nu, ja? Du er på. Du er på, nej, det er noget, du vil sige. Ej, vil du danse? Ej, Thomas, jeg tror, at hun kommer over til dig nu. Hvorfor tror du, jeg kommer over til dig? Fordi er det sjoveste, at du danser op af din papfar. Ej, hun kommer, Thomas! Ej, jeg kan se det på hende. Ej, jeg tror, jeg tisser lidt. Tisser du? Ej, Nadia, så må du lige klemme sammen på ballerne. Jeg vil have bukser med løbet. 1, 2, 3, 4. Ej, Nadia. Ej, jeg kan virkelig tisse. Ej, Nadia, du kan da ikke løbe fra det hele. Det er Nadia, der er lidt fjollet. Og de her 3 smukke børn, de har været i bad. Og det var et stort arbejde at bade 3 børn, ikke? Var det hyggeligt at være i spabad? Har du også en iPad med, Holly? Eller din, Malle? Nej. Er det din iPad, Holly? Eller Malle? Jeg kan også. Er det Hollys iPad? Er det noget, nej, det har Holly sin iPad med. Hun så der med sin iPad. Nå, men det er fordi, jeg troede, det var Malles, hun havde lånt. Skulle du ikke danse? Jo. Jeg er rigtig god til at danse, sig. Ja. Pas nu på ikke at brække benene. 1, 2, 1, 2, 3, nu. Okay. Ja. Ej, pas på fjernsynet bagved, Nadia. Er I klar? Ja. Åh, jeg er det der totalt moderne dansk. Ej, hvor du griner, Nadia. Og så skal du også, hvad hedder det? Trykke. Hvad hedder det? Hvad hedder det, Thomas? Trykke. Ja, det var det, jeg ville sige. Nej, det skal hoppe lidt mere, men om sådan. Nadia, pas nu på. Jeg synes, vi skal melde dig til lidt med dans. Ja, den er jeg med på. Det kunne altså være grineren, Nadia. Ja, du får en rigtig højere op. Hun går altså umage med at danse, Brian. Vi holder øje med hende. Ej, du skal ikke gå og trøstspise, men vi skal på pizzeria nu. Ikke mere slik til Nudi. Vi skal på pizzeria. Nej, du får Danmarkskoppen her. Ja, det er ikke så kønt, men så drikker jeg ikke af den samme kop som dig, Brian. Nej. Derfor jeg tog min egen kaffekop. Ej, så får jeg ikke herpes. Jeg driller bare. Jeg har humor, var? Ej, just kidding. Nej, det er just kidding. Altså, vi ved jo ikke, hvad Brian han har, men... Ej, nu skal jeg altså lige passe på, hvad I siger på videoerne, ikke? Nadia, hun driller. Brian fejler ikke noget. Det tænker jeg da ikke, han gør. Jeg ved det ikke. Nej, nu synes jeg, vi skal drikke vores kaffe. Jeg er godt klar over, at I må spise. Og så skal vi også spise. Skal vi så ikke se at komme afsted? Nå, men vi skal spise og lege i mørke. Nej, det skal vi ikke. Jeg er jo natteblind. Og jeg skal ikke lege i mørke. Jeg skal hjem, når det er ved at blive mørkt. Lad os se at komme afsted. Brian, du har kendt min svigermor i 10 år. Nu må du snart vide, at jeg er natblind. Ikke? Det er jo derfor, jeg har 2 førhunde. Nej, Pjat, pjat, pjat. Så er vi på vej på pizzeria. Og Nadia og Brian har kørt i forvejen i deres bil, og nu kører vi i vores bil. Og der er bare så smukt alle vejen. Tænker det allerede ved at være mørkt, Thomas. Det bliver så rigtig hurtigt mørkt. Ja. Prøv at se, der er det, det som om der er julelys derovre. Ja, det er jo meget hyggeligt. Altså, jeg tror, man kan gå så. Ja. Ej, jeg vil hellere spise herovre. Vi skal op ad pizzeria. Men jeg prøver at se, der er også græskar her. Der har godt nok blevet lavet mange. Og sådan levende lys, ikke? Det er meget hyggeligt her om aftenen. I feriebyen Marielyst. Ah, nej. Kan du se græskarne, Holly? Hvad så? Ej, nu skal vi lande af pizza, ikke? Hvor lækkert var noget det? Må du få med at lave nachos? Så får vi vores mad lige om lidt, ikke? Ja, det gør ikke noget. Vi har bestilt durumrulle. Nej, undskyld. Ej, det må man ikke sige. Undskyld. Ej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Durumrulle. Nå, undskyld. Ej, undskyld. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Kan du lige sige det? Durumrulle. Ja. Smager det godt, piger? Og vi har fået vores rulle nu. Så er meget lækkert ud, ikke her? Har du set, det er ved at blive mørkt ud, Thomas? Jeg kan rigtig se det der flotte dekorationer der. Ja, det er som om det er julepynt. Ja, det er det. Ja, det ligner nærmest julepynt ude. Så er vi lige på Larsens plads, og der er rigtig mange børn, selvom det blev mørkt. rigtig mange børn. Klokken er ikke så mange, Nadia, vel? Nej, den er kvart over 7. Men det er fordi, det er mørkt, at det føles som om, at klokken er mange. Sofia, hun skal lige vælge en tatovering. Er du klar? Hvad for en har hun valgt? Så skal du stikke den dernede i. Ja. Ja, så skal du skubbe den ind her. Åh, hvor er du god, så får du en tatovering. Åh, må jeg se, Sofia? Må jeg se? Kom der. Ej, den skal vi lave, når vi kommer hjem. Nå, den er også sød. Den er også sød. Den er også super sød, ikke? Nadia ligner veksle en 10'er, så kan der holde prøve, Malle. Den er sød. Jeg vil bare gerne have en 10'er. Den er fin, den tatovering. Skal jeg passe på, ikke du taber den? En dag går røg ud, Sofia. Sofia! Skal jeg gå i? Kom, vi kigger lige herover. Hvad kan man vinde? Er det en hoppebold? En hoppebold, og så kan man... Jo, det er det. Det er fordi, jeg ser hele tiden jeres. Nå, tak. Det er vi glade for at høre. Jo, han kommer her. Nå, kan I sige tak til pigen? Hvad hedder du? Amanda. Amanda, nå, det var dejligt at høre, Amanda. Du kan lide at se vores videoer. De er så pige. Og tak, Amanda. Nå, en sød pige, der kommer og krammer pigerne. Nu kommer Holly med penge. Så kan I prøve. Holly. Nej. Der er 2 5'er i den der. Det er kun den her ofte. Så må du vælge en, Holly. Og den der virker ikke, så du kan vælge den der. Ej, nu slukker lyset. Kan vi lige købe sådan? Tak. Nå, Brian, det skal jeg da ikke lige gøre. Nå, den der, Holly. Det kan putte mig på sig. Ja, det er nummer 2 fra der. Ja, og så skubber du den ind. Og så hiver du den ud igen. Så kommer tatoveringen. Oj, spændende. Skal du få den samme som Sofia? Oj, må jeg se? Holly, hvad er du på? Ej, hvad er det spændende. Holly, vent lige op. Nej, hvor godt, skat. En tukan. Nej, den er ikke engang på. Ej, det er da en tukan, er det ikke? Jo, det er en tukan. Er du glad? Det er en papegøje, det er en tukan. Okay, vi prøver Malle. Holly, stop den helt ind, Malle. Er du glad? Holly, prøv at se, Sofia. Må min lille så gerne kramme den? Ja, det får hun gerne. Jeg skal bare, Malle skal lige have sin tatovering, ikke? Og hvad får Malle? Så må I godt kramme. Hvad får Malle? Nååååh, hvad var det med en næsehår? Det var fint. Nååååh. Jeg synes, det er meget heldigt, fordi Holly har faktisk prøvet at få begge de to Malle. Men prøv at høre, Amalia og Sofia og Holly. Der er altså lige nogle søde fans, der gerne vil kramme jer. Er det okay? Kan I kramme? Det var sødt. Tak, ikke? Det er nogen, der ser jer på YouTube. Nå, tak. Vi ses. Vi ses. En stor fan. Og tak. Det kan være, vi kommer igen. Ja, okay. Hej, hej. Hej. Det går vi helt sikkert også. Vi kommer også igen. Hvad siger du? Oscar, du skal sidde i din egen bil, for du skal spændes rigtig fast. Prøv at se her i Marielyst by, hvordan de har tændt græskarne. Man kan se græskarne. Og herinde på Larsens plads, der kan I se, hvordan der er tændt levende lys her i mørket. Men det er meget sødt med græskar alle vejen. Så hyggeligt. Og børnene leger derovre.